sommeren og fortæller omkring de gamle guder og får historien sådan lidt opdateret til den passer til nutiden. Og så samtidig med, så nyder jeg jo at arbejde som kunstner og på gallerier i vinterperioden. Men den her, det er alle vikinger, de troede jo, at deres skæbne det var forudbestemt. At det var de 3 norner, der spandt livets tråd. Den første norn, der startede alt nyt liv, hun hed Urt. Hun står her som moderfiguren med den lille baby mellem hænderne. Og der kommer selvfølgelig 3 tråde ud fra starten af, og det er jo mor, far og barn, der bliver flettet sammen fra livets begyndelse. Herover her ligger Verdante. Verdante, hun er den, der spandt livets ungdom. Så den barndom og den ungdom og det liv, de laver her, det bliver vores berømte vikingehøvding Agnar Lodbroks skæbne. En krigerisk fyr, der lavede nogle fede sagn til os, og fordi han gjorde det, så lænede han sig tit op af den sidste norden, som var Skuld. Skuld, hun var den, der bestemte, hvor gammel vi skulle blive. Hun sad med sin lille vikingesaks og klippede skæbne over som den rene selvfølge. Her klipper hun Ragnars skæbne. Her går han i døden op til Valhalla. Her starter vi livet på ny. I vikingetiden, der havde vi 2 gudeslægter. De 2 gudeslægter, det var aserne og det var vanerne. Aserne og vanerne, de lå i evig krig. Til sidst besluttede Odin sig for, at nu måtte det være nok med det her krigen, men var alligevel lige stærke, så man kunne lige så godt slutte fred. For at bevare freden kunne man udveksle nogle gidsler. Odin, han mente, han var klog nok selv, så han gik af med klogskaben. Han gik af med høner, og han gik af med mimer. Til gengæld så ville han have kærlighed ind i sit rige, og det fik han sandelig også. Han fik 3 frugtbarhedsguder. De 3 frugtbarhedsguder, det var Fjord, det var Frej og det var Freja. Og da han ser Freja, hun kommer svævende ind i hans guderige med det evige forår, der bliver han grebet af lyst. Her vil have hende. Så han griber hende i ravnens klør her og klæder sig ud som den smukke også herover og forfører hende. Med det resultat, at Freja hun bliver dybt forelsket i den her gudefigur, der hedder Odd. Men på bryllupsnatten, der forlader han hende. Og Freja, hun taber kærligheden til både guder og mennesker. Og en kærlighedsgudinde uden kærlighed, den holder ikke en meter. Så Freja, hun må vandre omkring hele jorden, mens hun græder tårer af guld for at lede efter sin tabte kærlighed. Alt det her, det har de 4 dværge sat ned i højen og ventet på. Så da Freja hun kommer forbi, der træder de frem og siger, Freja, vi kan give dig kærligheden tilbage til alt. I form af en ring, der hedder Bristengammen, kan du få kærligheden tilbage til alt. Det eneste, vi skal have af dig, det er en natvær med dig. Og den er Freja helt med på, så de får virkelig kærligheden at føle her. Alt det her, det er Loke stå herude på sidelinjen og set og hørt. Så her trækker han gardinerne fra til verdens første afsnit af Desperate Housewife, og så løber han over og sladrer til Odin herover. Odin, han bliver grøn af jalousi. Han havde jo regnet med, at han bare kunne klæde sig ud som Odd, når han har lyst, og besøge Freja, når han ville. Og nu hører han, hun ligger i med 4 dværge. Så han siger til Loke, Loke, stjæl kærligheden fra Freja. Og det gør Loke jo. Og da Freja, hun vågner om morgenen og ser, at hun har mistet sin kærlighed igen, der ved hun godt, hvem der står bag ved det denne gang. Så hun går over til Odin og siger til Odin, Odin, jeg vil have min tabte kærlighed tilbage. Odin siger, det kan du også godt få, min søde ven. Jeg skal bare have de samme ydelser, som du har givet de 4 dværge. Og der siger Freja nej. Du har snydt mig en gang. Du skal ikke snyde mig igen. Og så bliver han jo sur, den gamle. Så siger han, det er i orden. Du får kærligheden tilbage til alt, men så skal du også opleve smerten ved at miste kærligheden, så du får halvdelen af mit dødsrige. Og det er selvfølgelig derfor, det gør så ondt, når dem vi elsker, de går bort. Så ved I det. Okay.